forfærdeligt. Det er jo indavlede lortunger, der sidder og holder mig. Kom ikke og fucking hjælp mig, i stedet for at slå en mor på P. Hallo, hvad laver I en time? Jeg står og bliver jumpet ud foran jer alle sammen, altså. Ja, hvad skal vi gøre? Hvad du så råber for? Altså, nej. Jamen, jeg går den over inden for helvede. Vi skal sgu ikke bare stå i no-PP alligevel. Vi er altså dødsparty, vi er døde. Altså, I kraften med brug. Altså, jeg kommer fra Lad være med at tude over, holy shit. Okay, hvem siger noget? Op til. Vi er alle sammen døde. Op til, vi ses en gang. Jeg gider ikke høre på det der pis. Vi står fucking sover inde i no-PP. Jeg sidder jo fucking koncentreret og prøver at overleve. Jeg tror sgu, hvad fanden regner jeg? Jeg skal sidde og råbe i kålet, eller hvad? Andre, det gør. Jeg er fucking ligeglad. Den idiot skal ikke sidde og sige alt muligt pis til mig. GG. Jeg sidder og koncentrerer mig om at fucking overleve, mens der er 700 personer, der står oven i hovedet på mig. Som om det er, jeg skal sidde og fucking sige den mindste detalje, altså holy shit. Jeg er pisse ligeglad, at det er lortet, du giver, men det er bare princippet i folk, de står igen. Står klor. Hvad så, mand? Hvordan går det, mand? Stabil, mand. Hvad med dig? Jamen, det går også super godt. Jeg er... ved du, hvorfor jeg er herinde egentlig? Nej, jeg sidder bare og streamer, så det er derfor, jeg er herinde. Nå, jeg er fordi, at jeg er herinde, fordi Kisuan, han er herinde, hvis du ved, hvem det er. Jeg ved ikke, hvem Kisuan er. Jeg har set hans video en gang, og jeg har set en af dine videoer et par gange. Ja, okay. Så, ja. Men jeg sidder egentlig selv bare og streamer, så ja. Ja, det er det. Ja. Vil du have et link? Ja, hele 100. Altså, det er ikke fordi, jeg er sådan der stor, vel, men altså, jeg laver da bare en lille smule. Det er nu, jeg så Apple TV på YouTube. Sådan, mand. Ja. Så jeg hopper ind og abonnerer alt det der. Det er jeg fucking glad for, mand. Du er bare en champ, for. I lige måde, mand. I lige måde. Ja, for helvede, mand. Nå, vi ses, mand. Vi ses, du. Hej. Holy shit, gutterne. Prøv lige at se, hvem der var der, mand. Var der lige en der, som jeg kendte, var? Eller var der lige en der, vi kendte? Okay, og jeg ved måske, hvem han er. Lad os sige det sådan. Ikke klippe det. I må gerne, men I behøver ikke klippe det. Det er når. Luk. I mener, jeg siger, luk nu røven med det der lort op til. Jeg prøver at sige noget her, altså. Det jeg prøver at sige, det er, at de mener, at jeg siger mere, men jeg siger mere. Altså, I kan godt høre, der er forskel, ikke? Luk ud i højre side, luk ud over i højre side. Hold jer kæft, luk ud over i højre side. Luk ud, Abe. Luk ud, luk ud, når jeg siger det. Det er jeg ikke, det giver I. Du skal bare lukke ud. Fat noget næste gang, men du er sekund for at dø igen. Luk nu ud, når jeg siger luk ud. Jeg er lukket. Ja, det er du nu. Munir går ind, Munir fedt. Du er jo fat svag. Abel, du skal løbe ned, du skal ikke stå i starten. Så når du var det ikke en eneste af, der fattede, skulle du ikke få en døren deroppe, som jeg sagde til starten. Men det er fedt. Det er godt, man kan se, hvor mange der fatter noget af det team. Jeg sagde til dig, Karl, at der var en af, der skulle lukke ved døren heroppe. Det var der simpelthen ikke en eneste person, der fattede det her call. Ja, det var... Ej, lad mig nok så fokusere den ene fucking vagt. Tag ABK. Jeg er 300. Ej, du og mig. Kom op. Ja, folk videre. Man har rugbrød. Han er Bare bliv. Goatsene. Ja, det er fint. Nu døde vi alle sammen i fucking P4 på grund af, at I ikke kan finde ud af at fucking komme derned. Resten er også kommet, altså vi har været døde lige meget, altså please. Altså, hvordan kan det tage så fucking lang tid at komme derned? Alle de andre vagter kommer nu, så vi har været døde. Altså, sent nu, vi er alle sammen døde lige alt vores fucking P4, vi har grindet for... Vi har været døde lige meget hvad, altså se hvor mange vagter der kommer. Jeg kan ikke finde ud af derned med det samme. Jeg sagde... De kommer lige... Det er svært, det der jo. Prøv at høre, Mark, du skal lade være med at sidde og fucking mobbe mig.